Ja, Rasmus, vi står her og er skuffet. Hvordan pokker kunne vi tabe den her kamp? Ja, det er et godt spørgsmål. Vi er ikke kyniske nok på vores chancer. Vi har tonsvis af chancer igennem hele kampen, og vi er ikke skarpt nok i powerplay. Vi har jo flere situationer i 5-3, og også en 5-3 her det sidste i 2 minutter i streg, hvor vi ikke scorer. Ja, må sige, Rungsted, de var sgu kyniske, og de ville lige lidt mere end os. I kommer ud til kampen og nærmest overfalder Rungsted. Det er en skud efter det andet. Var det noget, I havde snakket om inden kampen, I skulle kyse dem lidt på den måde? Ja, bestemt. Vi vidste jo, at de havde en del mand ude, så det var en smal trup, så vi skulle ud og lægge hårdt pres. Så havde vi regnet med, at de gik døde til slut. Men vi får ikke scoret, og det sætter sig lidt i os, at vi fører, jeg ved ikke, 12-1 i skud efter 10 minutter, vi ikke har scoret endnu. Men ja, der er ikke nok at vinde nu, desværre. Men er det lidt typisk for Frederikshavn i den her sæson, at det sætter sig op i hovedet, når vi ikke får scoret? Ja, det kan man godt sige. Altså, vi har haft nogle kampe, hvor alt er gået vores vej og er gået ind. Og i dag var bare en af de kampe, hvor den ikke gik ind. Og ja, så er det som om, at vi mistede lidt selvtillid og tro på, at vi egentlig kunne score. Og hvordan ser du chancen for Final Four nu? Ja, de er væk. Altså, dem ser jeg ikke som muligt overhovedet. Altså, der er ja, både Rødovre og Odense og Aalborg, der kommer foran os. Så dem ser jeg som væk. Har det godt at få en landsholdspause nu? Nej, det er jo ikke aldrig sjovt at gå på landsholdspause med et nederlag, men vi har mange ting at træne på, så måske 14 dage for os her, det kommer godt for os. Og hvad skal I lave udover at træne? Altså, I skal jo også restituere lidt? Ja, må ikke vi skal restituere lidt her i weekenden og møde ind til en god træningsuge næste uge og restituere igen næste weekend og så se frem mod sæsonen fortsætter den 17. her på Emmanuel Herlev. Tak skal du have, Rasmus. Tak skal du have.